Ja, du ved, prøv at se, jeg kan... Lad mig se noget. Lad mig se min numse. Se min numse. Jeg gør, Simon. Jeg også skal ikke, du ved. Overskæg. Se min bluse. Se min bluse. Jeg har samme bluse. Prøv at se min kap, jeg har en kap. Oh my god, vi har samme kap. Jeg har en kap. Prøv at se min hudfarve, der er grå. Og det er min også. Oh my god, Prøv at se mine øjne, de er sort. det er min også. Nej. Jo, nej. Hallo, de står bare og hygger sig der. Ja, de gør så, det er fucking irriterende. Jeg er ikke øjenbryn. Nej. De står bare og hygger sig. Ja, du ved, prøv at se, jeg har ingen øjenbryn. Det er du. Jeg har heller ikke øjenbryn. Mit navn er Mikkel. Jo, jeg har øjenbryn. Mit navn er... Du er Mikkel Ja, du Nielsen. Simon, nu tager vi ham. Nej, fuck, hvad sker der? Du er skal Mikkel også tage Nielsen. ham. Du er Ja, Mikkel det kan jeg ikke, Nielsen. når han skyder mig væk. Jeg har en mund og næse. Nej. Hey, Anduit. Hej Madmus. Kom, lad os gå hen til den anden del af skibet. Nej, jeg bliver herovre. Jeg skal ikke gå mere. Jeg kan se en light cake. Det er lige den. Der er hold. Nej, jeg er død. Så må du finde os. Light Dræb Alex. Gamerdance. For. Gamerdance, kom her. Søg nu fucking. Wait, skulle det ikke. Kom nu. Kom. Hej Magnus. Magnus. Prøv at se, jeg har min pote. Jeg har den samme trøje på. Oh my god. Jeg fik en helikopter. LOL. Jeg ved ikke hvordan. Han skal finde os nu. Magnus, du mangler lige, eller Pøl, der er nogle rum, du lige skal skrive, der skal lige. Kommer du snart, White? Hvem er Fuck, det er klart, de bare står derude. Alex. Fuck, det er klamt, de står derude. Tag det sammen. Hvad skete der? Din mor kan tage sig sammen. Hvad siger din mor? Hvordan kom du op? Jeg hoppede. Jeg kom også op. Holy! Det var en, der slog mig. En du beat. Det var ikke mig. En jetpack. Sound til mig. Hey Alex, jeg skal vise dig noget sejt, man kan. Alex! Hvor blev du af, Alex? Let's go crazy. Hey, Anduit! Nej, slå Alex ud. Alex! Nej, jeg vil ikke ud. Jeg faldt ud. Du faldt ud. Ej, Jeg faldt ud. man kan ikke spectate med. Anduit! Nej, ikke på den her, kom med. Anduit! Jeg er helt oppe. Du bruger så fucking meget freecam. Du gør, Simon, du hacker så meget. Ja, lige nu bruger jeg freecam, ja. Hvad er freak? Lol, har du nodus? Simon, det er bare så jeg kan komme herover for at kigge. Fuck, det er klamt. Det er helt seriøst, det er klamt. Jeg gider ikke spille med ham der bruger nodus. Det er jo fucking ulækkert. Det Anduit! er tegn på, at der ikke er nogen venner. Jeg får lige sammen med at sige det. Der får du brugt. Og så kan du også spørge, hvor mange der er andre, der har det, Simon. Tror vi var venner, Jeg tror også, vi var venner med Mis. Ja. Stop så. Jamen, det er kun dig. Der ikke er nogen venner. Simon, du står og står nu med sådan en freecam, du gør. De har begge to nodus på, Magnus. Jamen, jeg bruger det sgu da ikke. Jeg bruger det kun Jo, lige du til freecam. gør. Anduit! Det må du... Hold nu kæft, Anovic. Ja, det er jo sådan noget, de sidder med nodus på, I er så klamme, de her. Gør jeg også. Ej, det var Jeg er sjovt. jo ikke derhen. Jeg bruger ikke det fucking lort. Nej, selvfølgelig ikke. Mit navn er Benny One. Hej. Og der er creeper her. Jeg bruger nodus, for jeg har ikke nogen Der er venner. creeper Jeg bruger midt i det nodus, hele. for jeg har ikke nogen venner. Der er creeper æg. Magnus, der var lige en årsagsshop mere, men jeg æt lige for at få den her. Hej, jeg har ikke nogen venner. Ja, nu mangler jeg bare skrive regler, og så er vi færdige. Okay. Hej, jeg har ikke nogen venner. Med det her. Nå, men så tager vi et andet map imens. Kom, Sådan der. join lobby. Nå, du bruger bare kompas. Vi finder et andet game. Det tror jeg egentlig også, det gør. Simon, vi finder et andet game. Det skulle jeg bare ikke misse, mand. Er vi for gode til jer, hva'? Er vi for gode? Er vi for gode? Bare for langsomme. Nå, For det har du allerede langsomt. givet mig. Det er jeg, der Den dør for sidste. hurtigt. Ja. Nej! Øj, mit navn. Fuck, der er mange, man skal igennem, man. Fuck. Savn til mig. Så er der. Rundt om træets grønne Alex, top. Det er fedt, og han hedder Kasper. Keder Vi laver det først i senere dag, fordi jeg skal gå nu. Nej, vi ses. Der skal i hvert fald stå et skilt lige der. Jeg vandt! Der står et... Kom, Anduit.
Oh my god, nu. Jeg er ikke snowboarder. Nå ja, du kan også bare lave det nu. Nej, Vent. Louis. Bare finde på nogle regler. Det var du er ikke stor på den Jeg slam. prøver at kigge på det, men jeg tror også, jeg skulle have lidt med. Det går jo.